kommer foran med et mål imod 0. Vi ser det gentaget her. Frisparket ind foran mål, hvor der opstår klumpspil, og hvor der bliver scoret. Manik Savarov for russerne, der har startet stærkt. Og det er igen 2-0 til Sovjetunionen. Målscorer nummer 20 er Lejniov. Og vi ser det gentaget her. Et dejligt langskud uden chance for målmand Peter Ditzel. Så igen den farlige Belanov, nummer 19. Og igen uro i det ungarske forsvar. Så er der straffespark. Naturligvis. VM-slutrundens første straffespark. Ja. Sikker scoring af Belanov. 3-0 til Sovjetunionen. Men vi kan da glæde os over det gode russiske kombinationsspil, der giver muligheden for 4-0. Det kommer der. I det 21. minut har Sovjetunionens Yaremchuk bragt sit hold foran med 4 mål imod 0. Det var ubesværet. Savarov går forbi den ungarske spiller. Det er godt bandespil, det der russerne laver. Mål. 5-0. Jeg tror, det var en kontra, der kom på. Men det kan også være, at det er den nye spiller med nummer 14, Vodjanov, der bliver krediteret for målet. Så Savarov, lynhurtigt. God boldkontroller, der er ikke offside. Og igen er det ungarske forsvar for hælene. Og så bliver det mål. Nummer 14, Rosniov, har scoret til 6-0 for Sovjetunionen. Altså vi får tenniscifre i denne VM-slutrundekamp.